Nej. Hej så alle sammen, det er Hammond her, og i dag så var det lidt nostalgi måske for jer. Barn i sjæle derude, og det her det blev vist for ekstremt lang tid siden. Her kan man se det fra 2008, det er sikkert også rigtigt nok, men i hvert fald det der, det var Bamses julerejse, og hvis I gerne vil se hele serien på den, det er så længere faktisk på YouTube, som I kan se ned i beskrivelsen. Og at kan jeg gerne lige vise jer noget udenfor. Faktisk så klokken cirka 2 nu eller sådan noget, og jeg faktisk først går i gang med at få min morgenmad nu. Men det er også fordi, at vi skal være hjemme i dag, fordi at vi ikke har så meget andet at lave. Men man kan se her, at det sneede rigtig meget her i går, siden i går aftes. Altså, jeg ved ikke, om man kan se det, men det sneer. Man kan se, at sneen kommer i hvert fald. Men lige nu. Men man kan selvfølgelig se, at det er sneet en del. Og det ser i hvert fald meget fint ud. Personligt så er det ikke lige min yndlingsårstid, men når det hedder det her. Det er det ikke min yndlingsårstid. Det jeg synes, der er bedst, min yndlingsårstid, det er enten forår eller efterår. Jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg tror, det er forår, faktisk. Det er min yndlingsårstid. Men ja, apropos sne og december og jul og sådan noget, så vil jeg gerne vide, hvad I ønsker jer til julegave. Selv personligt, så ønsker jeg mig faktisk bare en stationær, som er kraftigere i min bærbar, som ligger der. Og ja, altså, andet ønsker jeg mig faktisk ikke, fordi jeg gerne vil helst have en computer, som jeg kan bruge på at spille på, eller sådan noget. Det her, det kan den ikke bruges til. Jo, det kan den godt, men jeg kan ikke optage samtidig med, at jeg spiller, og det ender med, at jeg ikke kan lave let's plays eller sådan noget. Men ja, mens vi tager rapporten igen, så, undskyld, så går det meget fint. Og ja, altså, vi er rimelig godt på vej med at blive færdige med at blive færdige med selve rapporten. Vi skal stadig gå i gang med at skrive i noget med vores design og vores implementation. Og så skal vi lave en test her i overmorgen, tror jeg det er. En usability test, hvor vi tager nogle forskellige brugere, som vi har testet, som vi havde ligesom fået feedback fra før omkring vores program, vores prototyp. Og nu er det så, vi har en decideret rigtig prototyp, som vi skal lave en test på. Det kan godt være, at jeg kan vise jer den på et tidspunkt, hvis den måske ikke bliver til noget som helst, så kan jeg vise jer, hvordan den ser ud. Men indtil videre, så ja, ellers så går det meget fint, så jeg håber, I kunne lide den her video. Ellers så kan I altid klikke på min hjemmeside, som er internet-guiden.com, eller undskyld, dk. internet-guiden.dk. Og jeg håber, vi kigger ind derind, for der kommer der en overraskelse, en slags julekalender gave for hver dag indtil den 24. Så ja, så vi ses det næste gang. Peace!